Jeppe, ny kontrakt til dig til sommeren 2024. Hvorfor har du skrevet under på den? Jamen det har jeg, fordi jeg er jo rigtig glad for at være her. Jeg føler mig som en rigtig stor del af klubben og af byen og det hele her. Og det betyder rigtig meget for mig, for at være med til at løfte den her fodboldklub. Så det var et nemt valg. Du skrev din første kontrakt her i 2012, og nu har du så forlænget til 24, som jeg sagde. Kan du prøve at sætte lidt ord på dit forhold til Viborg og til BFF? Ja, det er blevet kæmpe, kæmpe stort. Det er vokset år for år. Var en rigtig ung knægt, der kom til. Efterfølgende nu har jeg oplevet en masse ting på godt og ondt med klubben, og det er noget af det, der bringer en rigtig tæt sammen. Så jeg kan ikke rigtig forestille mig, hvad andre steder. Det er de oplevelser og de mennesker og de personer, som man lærer at kende igennem, der er med til at knytte mig til klubben. Så at jeg kan være med til at fortsætte det her arbejde, vi er i gang med, det betyder meget. Det er jo sjældent, man ser spillere at blive så mange år i den samme klub. Hvad bliver ved med at motivere dig her i Viborg? Jamen, det er at blive ved med at rykke tingene. Blive ved med at udfordre mig selv også og klubben. Jeg har stadig masser af ting, jeg kan udvikle mig på, og det her klubben også, og det vi skal fælles forsøge at tage næste skridt. Det har været en kæmpe motivation for mig at være med til at få klubben tilbage i Superligaen. Det lykkes nu, men nu er næste mål så at etablere os, så vi bliver en fast bestanddel af Superligaen. Det synes jeg, at potentiale er til, men det kræver hårdt arbejde, og det motiverer mig helt vildt meget at kunne være med til det. Plus, og er med til at bringe nogle af de nye spillere og unge spillere frem igennem holdet. Det er også min rolle nu. Du har prøvet meget. Er blevet årets spiller, årets fighter en del gange. Tre oprykninger, over 250 kampe. Hvad skal du mere nå her i Viborg? Jamen, jeg skal blive ved med at personligt udvikle mit spil. Altså, jeg tror, synes, jeg er kommet fra måske min bedste sæson. I hvert fald de sidste halvår. Og det er også noget af det, som jeg forsøger at lægge på hele tiden. Og vise, at der ikke er nogen udløbsdato lige nu. Og holdmæssigt, der, som jeg siger, så skal vi bare etablere os i Superligaen. Det er simpelthen et kæmpestort mål for klubben, og det synes jeg, at byen fortjener, at man har et hold med, hvor det er rigtig sjovt. Så der er rigtig mange målsætninger endnu, heldigvis.